Jeg tror, det er det sidste debat på Cervea, så jo, på folkemåde. Så jeg synes, at ja, det var fremme, og der er sol og alle de der ting. Men uden en for lang snak fra mig, så vil jeg lige præsentere det relativt tætpakket panel, vi har her. Jeg hedder selv, eller har jeg sagt, nej, det gider jeg faktisk ikke. Jens Sankir, det er ikke det. Jo, godt, det spørger jeg lige til her. A-rådet starter, og han kan lige få en mikrofon, for det er også sådan, vi kommer til at spille i dag med en mikrofon her. Der er liv i den. Ja. Og så har vi Christian Weise, der er direktør i Cervea, og Benny Engelbrecht, tidligere skatteminister, nuværende var MF'er fra Socialdemokraterne, finansordfører, undskyld. Mads Lundby, cheføkonom og også vicedirektør fra Cevas, og Lisbeth Røge, assisterende debatredaktør og lederskribent. Er det rigtigt? Perfekt. For Børsen. Børsen er jo så i virkeligheden min stærkeste konkurrent, ikke? Altså fordi jeg er debatredaktør på Finans, men man kan også sige vores lillebror, fordi vi har faktisk lige købt jer. Er det ikke rigtigt? Så... Nej, det er rigtigt. Det her konkurrencemyndigheden er ikke godkendt. Men det kan jo godt være, at det sker. Det håber vi, tror jeg. Nå. Uden for meget mere snak. Altså i dag er det... Vi stod faktisk lige og snakkede om, at det er et helt præcist et år siden, at der var et valg, det var den 18. juni sidste år. Så det er helt præcist et år siden, at V vandt og kom til at danne regering, en mindretalsregering. Og vi forsøger her i dag på en eller anden måde at gøre tegnebrættet op og se, hvad der ja, blå blok og rød blok vil i hvert fald sige, hvad er der gjort godt og hvad er der gjort skidt, og hvor skal man måske ændre nogle ting, eller hvad for nogle reformer efterspørger man. Og vi har også nogle spørgsmål, undskyld, jeg glemte at præsentere Kasper Fogh, som er fra Sverige, som går rundt og tager spørgsmål bagefter. Men jeg tænker, først så starter vi lige med et oplæg. Og det oplæg har vi, i anledning af, at vi har inviteret Blå Blok i Rød Hule, så har vi givet Blå Blok mulighed for ligesom at starte. Så I starter med et oplæg, og så kommer Jens ind, og så er der fri leg. Jamen, tak for... Jeg synes lige, hvis jeg giver en lille klap. Jeg tror også, han burde så her. Jamen, tak for indbydelsen til at komme her. Jeg tror, at Cervea igen i år vinder prisen for det smukkeste arrangementsted overhovedet. Det er flotte omgivelser, og det er godt. Og emnet, det er sådan set også rigtig, rigtig spændende. Altså, det lykkedes et års fødselsdag efter valgsejren i 15. Og når vi skal gøre regnebrættet op, så vil jeg starte med plusserne, og så vil jeg slutte med minuserne. På plussiden, der vil jeg rose Løkke for en relativt god skattereform. For første gang i mange år har en blå regering fundet ud af at bruge finansloven konstruktivt til nogle gode skattelettelser. Jeg vil fremhæve lettelsen i registreringsafgiften en rigtig god skattelettelse, fordi den giver danskerne billigere biler. Registreringsafgiften er jo meget forvridende ifølge de økonomiske vismænd, så det er også noget, der vil fremme arbejdsudbuddet og velfærden blandt danske familier. De kan få bedre biler for pengene. Så det er fint. Det var rigtig godt, at man sænkede NOx-afgiften, så eksportvirksomheder og andre kan eksportere mere. Det er nyttigt. Det giver også øget beskæftigelse. Og så er det også godt, at man droppede reklameafgiften. Så finansloven får en relativt høj karakter herfra. Og min opfordring til Løkke, ikke til Cervea, men til Løkke, det er at fortsætte i samme spor ved de kommende tre finanslove. Vi har OECD's højeste skattetryk, og der er virkelig basis for at komme ned i skatteniveau til gavn for alle danskere. Så vil jeg også rose Løkke for et godt kontanthjælpsloft. Det har han indført. Han har lagt et loft over, hvad man kan få ved kontanthjælp med videre. Og det giver rigtig god mening. Det skal kunne betale sig at tage et arbejde, når man er på kontanthjælp. Før loftet var gevinsten meget lille. Og det betød, at moren, der sad i lejligheden og havde to børn, når hun kiggede på, hvad er gevinsten ved at tage et lavlønsjob nede i Fakta, ja, så er det måske en tusse om måneden, 50'er per arbejdsdag. Det er ikke en stor gevinst. Det bliver der ændret på, det synes jeg godt. Og i alt det her skal vi huske på, at den danske kontanthjælp, den er ca. 50% over niveauet i Sverige. Så i det kommende år forventer jeg yderligere reformer. Det er faktisk uanset, om det er Løkke, der vinder valget næste gang, eller Mette Frederiksen. Så er der integrationsydelsen. Der vil jeg også rose Løkke og regeringen for
at indføre den, så man får en ydelse, der svarer til SU, og hvis man har børn med videre, så kan den blive lidt højere, men det har medført, at der er en stor tilskyndelse til at tage et job, for flygtningene kommer til Danmark. Det, der mangler, jeg synes, Løkke har leveret varen. Der, hvor der ikke er leveret, det er arbejdsmarkedets parter. De har fortsat en mindsteløn på ca. 110 kr. I timen, og det betyder, at Mohammed, der kommer fra Syrien, og kun kan producere for 70 kr. I timen, fordi han ikke kan sproget så godt endnu, og ikke kan så meget, og ikke har så meget erhvervserfaring. Han kan simpelthen ikke få et job til 110 kr. I timen. Der er kommet en trepartsaftale, som ikke løser problemet. Dog synes jeg, at der er sket en lille bitte revolution, men ikke den store, som jeg efterlyser. Der er sket den lille revolution, at arbejdsmarkedets parter anerkender, at en mindsteløn på 110 kr. I timen, det er en barriere for Mohammed fra Syrien for at komme ind på arbejdsmarkedet. Så i nogle brancher kan man i 2 år få lov til at starte på 70 kr. I timen i industrien. Men der er alt for mange satser, og der er alt for meget bureaukrati i ordningen. Jeg synes, man skal tænke på, at de flygtninge, der er kommet til Danmark, de har præsteret noget meget stort. De har været i stand til at flygte fra krig og undertrykkelse. Og de har så meget drivkraft. Den sidste, eller den mindste rejse for dem, det var egentlig at tage fra lufthavnen eller fra grænsen ud til den lokale restaurant, café eller hotel og sige, her er jeg, jeg hedder Mohammed, jeg vil gerne arbejde for $10 i timen. Det må han ikke. Så vi er ikke kommet langt nok med trepart. Minussiden, der nævnte jeg, ja, der har været inde på det her med trepart, at det, man er ikke kommet langt nok, der er også et lille plus. På minussiden, ja, der er sgu lidt for lidt, undskyld jeg vandet, der er for lidt Thorning-målsætning over det. Altså Thorning, synes jeg, var meget ambitiøs, da hun blev statsminister. Hun skrev simpelthen, vi skal øge arbejdsudbuddet med 50.000 via nye reformer. Den sætning mangler jeg i Løkkes regeringsgrundlag. Det piskede simpelthen Thorning og Tormøe og så videre til at lave gode skattereformer, en god kontanthjælpsreform, førtidspensionsreform med videre. Servia var ikke så begejstret for dem, men det var jeg. Jeg var meget, meget begejstret for Thornings reformer. Hun gennemførte faktisk noget af det, der har været min mærkesag gennem 10 år. Det første Severs foreslog i 2005, det var at ændre reguleringen af overførselsindkomster, så de i stedet for at følge lønudviklingen, skulle følge prisudviklingen. Og jeg kunne Hjort, der lige efter vi oprettede, han meddelte, at det der, det aldrig blev gennemført af en borgerlig regering. Jeg glæder mig i dag over, at det blev gennemført af en socialdemokratisk regering. Det betyder, at kontanthjælp og dagpenge bliver mindre reguleret med 5% frem mod 2023. Ja, boligjobordningen er ikke så begejstret for. Der er Benny og jeg enige. Der er én ting, Benny og jeg er enige om, det er, at boligjobordningen er ikke fantastisk. Der er for meget statsstøtte over det i forhold til byggeriet. Så, og så vil jeg overlade ordet til Lisbeth, der vil sige noget mere værdimæssigt på plus- og minussiden. Er det ikke rigtigt, Lisbeth? Jeg vidste jo, du kom og kunne dække den økonomiske falange. Kan lige lidt, ja. Kan alle se. Men jeg vil gerne starte i finansloven også faktisk, fordi noget af det, jeg synes, der er vigtigt, når man har en borgerlig regering, det er, at man kan mærke, at civilsamfund og familie bliver prioriteret. Og det, der skete med finanslovsaftalen sidste gang, var, at man hævede tilskud til friskoler. Friskoler er noget af det fineste, vi har i civilsamfundet i Danmark, og det er nemlig, fordi det er forældre og lærere til sammen, der tager fuldt ansvar for både læring og dannelse. Så det er fantastisk. Minussiden inden for den her kategori i civilsamfund og familien i centrum, det er, at regeringen ikke har gjort, regeringen har faktisk ikke en plan for, tror jeg, at lade flere af pengene til velfærdsservice følge borgeren. Det synes jeg godt, man kunne bruge lidt mere tid på. Så har vi på, det er så opdelt på ministre her, vi har Ellen Trane. Hun har fået gjort utvetydigt klart, at vi ikke har kvindekvoter i dansk erhvervsliv. Da Bennys regering sad, der fik vi noget, der hed måltal, der betød, at virksomhederne i deres årsopgørelse skal opgøre, hvor mange kvinder de har i topledelse og i bestyrelser. Det var sådan en trojansk hest. Det var ikke meningen, det skulle være kvindekvoter, men fordi man lavede en vejledning til virksomhederne, der var skruet sammen på en bestemt måde, så blev det i praksis kvindekvoter. Det var der nogle jurister, der gjorde opmærksom på i Børsen, hvorefter Ellen Trane så tog det alvorligt og ændrede den vejledning, som Erhvervsstyrelsen har lavet. Det var rigtig godt. Det, der så ikke er så godt, det er, at Ellen Trane sammen med nogle andre fra erhvervslivet forleden havde en kronik i Børsen, hvor de
talte om noget, der hedder Tarzan-kultur, noget med, at far skal tage mere barsel. Det, der er ubehageligt ved det, det er, at selv borgerlige politikere til synligheden stadigvæk mener, at de skal være med til at bestemme, hvordan familielivet er indrettet. Sidste minister, Carsten Lauritsen, skatteministeren, borgerlig yndling. Det, der er godt ved ham, det er, at han har stoppet kratluskeriet. Han har gjort det umuligt for skat at gå ind på folks private ejendom uden en retskendelse. Det var selvfølgelig helt... Det kan selvfølgelig kun være sådan under en borgerlig regering, at retssikkerheden skal være i orden, så det er godt, han har gjort det. Han har også nedlagt stikkerlinjen, der var lidt tvivl under den forrige regering, var der lidt tvivl om man ville have den eller ikke ville have den. Den blev indført, så blev den fjernet, og så blev den indført, sådan tror jeg rækkefølgen var. Nu har han i hvert fald lukket den. Så man kan ikke længere... Det har han faktisk ikke, siger du? Det får vi lige en uddybning af senere. Det, som jeg troede, der var sket, det var, at man havde lukket for muligheden for at indgive anonyme anmeldelser over internettet. På minussiden ved Carsten Lauritsen er selvfølgelig, at han for få dage siden har lavet en eller anden nødhjælpspakke til skat. Det mener vi på Børsen jo ikke er nødvendigt. Det, der er nødvendigt i skat, det er, at man får fyret dem i ledelsen, der har været ansvarlige under alle de skandaler, der har været på det seneste. Det har han ikke taget hånd om overhovedet. Ja, yes, står det fra værdikrigeren. Det er godt. Så kan vi jo i virkeligheden hurtigt konkludere, at cheføkonom i Cepos mener, at Løkke skal være mere som Thorning. Både ja og nej. Det jeg opfordrer til, det er, at Løkke får en målsætning om som minimum at øge beskæftigelsen med 50.000 via nye reformer. Ja, det synes jeg. Jeg synes, at der skal komme et revideret regeringsgrundlag her efter sommerferien, hvor han skriver det ind. Fordi det vil svinge ham og resten af Folketinget til at levere de reformer, der kan give de hænder, som betyder, at opsvinget kan løbe længere. Okay. Jamen, det var det. Det var Blå Blok. Så skal vi have Jens i spil. Ja, goddag. Nu hørte vi Mads sige, at han godt kunne tænke sig, at Løkke havde en anden målsætning. Men skulle vi ikke lige prøve at starte med, hvad var Løkkes målsætning egentlig? Det er jo lige akkurat et år siden, som Magnus også sagde, at han vandt valget. Og det første, han sagde, det var, jeg ønsker mig Danmark med udvikling i hele landet. Og det kunne jeg faktisk godt tænke mig lige at tage sådan en opsummering på, hvordan går det egentlig med det? Ved at lidt ligesom Mads har gjort, lige gå igennem nogle politikområder. Nogle af jer har været overlap, og så vil der nok være nogle, jeg har med, som man ikke har. Men jeg synes, man kan dele det op i to grupper, eller to blokke. Den ene blok, den handler om vækst, velfærd og beskæftigelse ude i landet. Og den anden, den handler om fordelingspolitik. Altså man tager penge fra nogen, og man giver til nogle andre. På første blok, vækst, velfærd og beskæftigelse. Noget af det første, man gjorde, det var, at man tog de her 4.000 statslige arbejdspladser og flyttede ud i landet for angiveligt at skabe arbejdspladser derude. 4.000, det lyder meget, men hvis man ser på Bornholm, så røg der 5 dertil, til Lolland røg der 0, og Langeland, der røg der sørme også 0. Så det var bare sådan en pluk ned. Altså, det er ikke, de 4.000, de rækker altså ikke så langt, når de skal flyttes ud i alle landets kommuner. Det næste, man gjorde, som Mads ikke nævnte, det var, at man i finansloven indførte det her såkaldte omprioriteringsbidrag i kommunerne, hvor man simpelthen skærer over en bred kamp med 2,4 milliarder kroner i budgetterne år for år i kommunerne. Og det var altså noget, der rammer alle kommuner i hele landet. Det blev voldsomt udskilt. Så det, man har gjort med den nye kommuneaftale, det er, at man har sløjfet det her begreb, der hedder omprioriteringsbidrag, og man har også gået lidt ned for besparelserne, men så har man bare fundet nogle nye, nu hedder det bare et effektiviseringsprogram, men frem mod 20 er der fortsat udsigt til minusvækst i kommunerne med besparelser og tab af arbejdspladser, og med hvad dertil fører i hele landet. Så, men vi kan også snakke lidt om landbrugspakken, men den tror jeg faktisk, jeg vil springe over nu. Så vil jeg hellere snakke om den anden blok, den der hedder fordelingspolitik, for det er jo det handler om, når man for eksempel sænker arveafgiften for arvinger af virksomheder, det bruger man 1 milliard kroner om året på, for at give til landets rigeste familier, der arver virksomheder. Eller vil lige stå. Det næste, man gør, det er, at man sænker registreringsafgiften på de allerdyreste biler, mens almindelige små miljøvenlige biler, de er sikkert også økonomvenlige, dem rører man ikke ved. De koster det, de koster. Det er nok ikke, fordi de er så dyre i forvejen, men det var de dyre biler, der fik den afgiftslettelse. Og så kan vi blive ved. Man fastfryser grundskylden, som altså er en afgift på værdien af den ejendom, man ejer og bor på, som også fortrinsvis kommer de rige i Nordsjælland til gode. Og så videre, og så videre, og så videre.
Sidst men ikke mindst, så indførte man det her kontanthjælpsloft, som Mads er meget begejstret for. Men inden man gjorde det, så afskaffede man lige de her fattigdomsmål, som blev indført under den gamle regering, sådan så man slet ikke forholder sig til, om folk bliver fattigere. Det har vi gjort i AI, og vi har regnet på det, og det er det også blevet tvunget til i ministerierne. Det viser sig, det er, at 30.000 mennesker rammer. 7 ud af 10 af dem, det er enlige forsørgere. Og hvor meget får de skåret? Det kan godt være, at niveauet kommer ned på et eller andet, de har i Sverige. Det har masser styr på. Men det jeg ved, det er, at det man skærer, det er 20% af rådighedsbeløbet for enlige forsørgere på kontanthjælp. Hvad får man ud af det? 500 i øget beskæftigelse. Det er ren fordelingspolitik. Hvis jeg kan få lidt hjælp her af en god kollega, så kan vi se sådan en graf for, hvordan det ser ud. Hvem får hvad her? Det her, det skulle jo gerne komme hele Danmark til gode. Men når vi ser grafen hernede, så ser vi, at det er den rigeste 10% i befolkningen. De har fået plus på knap 2.000 kroner. Og det her, det er så de fattigste 10%. De har fået et lille minus, ser det ud til. Men tendensen er klar. Rig har fået, de fattigste ikke har fået. Og det her nede lidt skjuler, det er, at den her, det er også SU-modtagere osv. osv. Som man i øvrigt nu også snakker om at skære i, men pynt nu med det. En kontanthjælpsmodtager taber altså sådan cirka lige så meget, som den rigeste 10% i snit får heroppe. Så det er ligesom status efter et år med Løkke. Er det her et Danmark i balance med udvikling i hele landet? Ikke i min bog. Det var godt. Jeg synes også, vi skal have Benny Engelberg til ind her. Jeg læste en artikel i Ekstrabladet forleden dag, hvor der står, at Mette Frederiksen under hendes tid som formand, så har Socialdemokraterne stemt sammen med Venstre i 8 ud af 10 tilfælde. Så måske først sådan en generel kommentar til det, du hører. Hvad synes du egentlig om regeringen sådan i løbet af det her år? Så lige bagefter det, måske kunne jeg godt tænke mig at høre, hvis I måske er uenige, hvad er det så, I lige er uenige om, når I stemmer 8 ud af 10 tænkt sammen? Jeg tror, at vi kunne lave en tilsvarende opgørelse til vores regeringstid i forhold til Venstre, som også stemte for rigtig meget af det, som man kan kalde det almindelige rugbrødsarbejde. Fordi der er utrolig meget rugbrødsarbejde i Folketinget. Hvis man kigger på vores lidt kedelige afstemninger, så er der jo rigtig tit, at der bare er grønt over hele pladen. Det, der er interessant, det er jo virkelig mere, hvor uenighederne ligger. Det er også klart, at vi har også lavet en hel del forlig. Heldigvis, fordi der er godt nok nogle ting, som har peget i den blå retning, finansloven for eksempel, men der er jo heldigvis også relativt meget, som vi er blevet enige om på tværs i brede forlig, og nogle af de brede forlig, det er jo typisk det, som giver de bedste resultater. Jeg tror, det bedste eksempel, vi har på bred politisk funderet beslutninger, det er jo energiforlig, som vi forhåbentlig kan holde fast i, også fremadrettet. Fordi det, at vi har haft igennem årtier en energipolitik i Danmark, som er blevet ført med så bredt et flertal i Folketinget, at det har været ligegyldigt, hvordan valgene er faldet ud. Det har betydet, at man har kunnet investere bredt og fornuftigt i det danske samfund i forhold til at lave en grøn omstilling. Det kan simpelthen kun lade sig gøre, fordi man har en sikkerhed. Og det kan man kun have, hvis man har en politisk stabilitet. Så det, at der kan være sammenfald i forhold til en række konkrete lovgivning, er jo ikke det samme, som vi ikke kan være uenige om nogle ret konkrete ting. Så svare på det spørgsmål. Ja, det er godt. Så hvis du i virkeligheden skal se over det seneste år, hvor er de største uenigheder også? Men vi har jo ganske grundlæggende en uenighed, når det handler om en økonomisk politik, simpelthen fordi der er blevet lavet en rent blå finanslov. Så kan man sige, når man det så fordi vi socialdemokrater stillede os sure over i hjørnet med armene over kors, altså ligesom Venstre i høj grad gjorde dengang, de sad i opposition. Og det kan man jo ikke lige påstå. Faktisk så deltog vi hele vejen igennem, gik over til det ene møde efter det andet med Claus von Frederiksen, tilbød os, så man kan jo sådan set lære nogle ret fornuftige ting med det, som vi nu har tænkt at bruge af råderummet. Man kunne skabe noget mere vækst, man kunne skabe noget mere beskæftigelse. Der er ikke nogen grund til at lave en boligjobordning, for eksempel. Det er vi jo helt enige om. Og der fik vi sådan ret klart, der er kun én vej vist, som George sagde, og det er, min mission er at lave en blå finanslov. Min første, regeringens første finanslov, skal være blå, underforstået koste, hvad det kostede vel. Og det kom jo til at koste, altså jeres udmærkede tal på fordelingen viser jo, hvordan det er gået.
regeringen ikke leder op til sine egne mål, når det handler om at skabe jobs. Regeringen ikke leder op til sine egne mål, når det handler om at skabe balance i Danmark osv. Og når det er sagt, jamen, så er det også klart, at jeg tror grundlæggende på, at de bedste løsninger i Danmark det bliver skabt i bred konsensus. Og derfor kan man selvfølgelig håbe på, at regeringen nu har nået den til i det ramt tumultiske liv, som de foreløbig har haft med diverse kriser over i Blå Blok, at de faktisk må opgive at lave fremtidig blå finanslov. Det kunne være ganske godt for ligheden i Danmark, det kunne være ganske godt for fordelingspolitikken i Danmark i øvrigt. Jeg ved det jo ikke af indlysende årsager, men man kan i hvert fald sige, at med et efterår, som vi kan se i møde, men en hel masse af de udfordringer, som regeringen slet ikke har vil røre ved, ejendomsbeskatning, PSO-udfordringer osv., jamen så er der jo bare langt op til, at det her efterår, det bliver sådan en knald eller fald, og mest sandsynligt bliver jo selvfølgelig, at man ikke kan finde en aftale mellem Dansk Folkeparti, Liberale Alliance og Konservative, hvor man skal løse de her forskellige udfordringer, der handler om ejendomsbeskatning, PSO osv., og så samtidig lave topskattelettelser. Og det, jeg tror da, at det kan blive ret spændende efter. Jeg er helt med på, at det bliver et realpolitisk meget svært spil, men jeg tænker i virkeligheden, at det kunne også være meget fint at få de reelle politiske forskelle også ridset op. Jeg tænker, jeg godt vi have Mads inden på banen, og du vil gerne have en replik, og så får vi Christian på banen. Ja, tak for nogle spændende oplæg fra Røde Blok. Jeg vil jo sige omkring det her med den første finanslov, ja, den var jeg sådan set begejstret for, fordi det var en finanslov, der udvidede beskæftigelsen via diverse skattelettelser. Den udvidede beskæftigelsen ifølge Finansministeriet med 1000 personer, og det er meget sjovt at sammenligne med Thornings første finanslov, der var den dårligste, hun lavede. Den reducerede ifølge Corydons økonomers egne beregninger beskæftigelsen med 5.000 personer, fordi at man valgte at hæve skatter og afgifter rigtig meget, og også fordi man hævede en række offentlige ydelser. Man kaldte den en kickstart, det var det ikke. Den mærkeligste kickstart, jeg nogensinde har oplevet, det er en kickstart, der består af skattestigninger, men Finansministeriets dom var benhård. Den reducerer beskæftigelsen med 5.000 personer. Så er der blevet sagt nogle ord omkring omprioriteringsbidraget. Jeg synes egentlig, det har været en fornuftig ting hele vejen igennem, så det står jeg sådan set alene om nu, hvor regeringen har droppet det. Men det gør jeg ud fra en betragtning om, ikke at jeg er ond, men ud fra en betragtning om, at vi har en meget, meget stor offentlig sektor, og der er behov for at effektivisere. En måde at gøre det på, det er at trække penge ud af kommunerne, og den vej få dem til at effektivisere. Jeg havde en meget spændende debat med KL's næstformand forleden dag her på folkemødet. Han er også han er borgmester i Aarhus. Og i Aarhus, der har man det helt specielle, at der sponsorerer kommunen i år en jordbærfarm. Den koster 9 millioner kroner, svarende til udgiften til 18 hjemmehjælpere. Og ideen er, at borgerne skal kunne få gratis jordbær. Jeg vil bare sige, at når en kommune har råd til at sponsorere en jordbærfarm til 9 millioner, så er det en indikator for, at man har et rum til at effektivisere. Jeg har også set den pågældende borgmester, Jakob, som møder en flink fyr, i News sidde flere dage i forbindelse med kommuneforhandlingen og beklage sig over, at kommunerne ikke har penge. Så for mig at se, er der stadig rum i kommunerne til at effektivisere. Vi har det højeste offentlige forbrug som andel af BNP, det højeste offentlige velfærdsniveau som andel af BNP ud af 34 OECD-lande. Så der omkring arveafgiften, der kunne jeg forstå, at det var Benny ikke så begejstret for, og A-året heller ikke. Jeg synes egentlig, det er fint, at man begynder at kigge på generationsskifte skatten. Jeg egentlig opfordrer til, at man også kigger på den helt simple arveafgift. Jeg synes jo generelt, vi betaler verdens højeste skatter i Danmark. Vi bliver flået i skat, mens vi levende. Så jeg synes egentlig, når man er død, så skal man kunne leve i fred. Så lad os afskaffe den her skat på de døde. Også fordi det er en skat på opsparing. Det sidste, jeg vil hæfte mig ved, det er fattigdomsmålet, som jeg tror, det var AI-rådet, der var inde på det, og det kommer ikke bag på mig. Det er rigtigt, at Thorning-regeringen oprettede det her fattigdomsmål, men det er også konstateret dengang. Det var, at lige efter man havde oprettet det, så lavede man en tre raske reformer, som alle sammen sendte tusindvis af danskere i fattigdom ifølge Corydons egne tal.
Det var kontanthjælpsreformen, det var førtidspensionsreformen, og det var skattereformen. Thorning-regeringen sagde meget klart, og det synes jeg var fornuftigt, at det der med ulighed, det gjorde ikke så meget, at den steg lidt, bare det bragte folk i arbejde. Og hendes reformer, de øgede helt systematisk uligheden i samfundet, men de bragte også mennesker i arbejde. Jeg mener, at den stigning, der følger af Thorning og Mette Frederiksens politik i uligheden, den er til at leve med. Jeg ønsker ikke øget ulighed, men jeg ønsker folk i job. Og når vi har det mest lige land ud af 34 OECD-lande, så kan vi godt leve med en lille stigning i uligheden. Hvis det skyldes, at man gennemfører gode reformer, som Mette Frederiksen gjorde og Thorning gjorde, der øger beskæftigelsen. Okay. Christian, jeg kunne godt tænke mig sådan en lidt generel kommentar, måske først til det her år. Det har vi sådan ligesom været omkring, men så kunne jeg også godt tænke mig lige at følge op på den sidste kommentar, som Mads i virkeligheden kommer med her. Altså, når vi er et så lige land, så kan det da ikke skade en smule, hvis uligheden bliver lidt mere, hvis vi så får noget mere vækst og velstand på bagsiden af det. Jeg skal nok svare på begge dele. Altså, vi går tilbage til det spørgsmål, du startede med, og nogle gange så skal man jo vurdere folk på, hvad skal man sige, deres egen præmisser, det de gerne vil. Så jeg vil da sige, at det positive for Løkke og Løkkes regering er, at de har overlevet. Det har været lidt ikke et freakshow, men alligevel en lille komedie engang mellem fra blå stålsatte øjne over talgymnastik i ministerier og embedsmænd, der manipulerede osv. Men det har de da klaret. Man kan også sige, at de har kunne printe sådan 70 sider eller noget i den stil med regeringens resultater. Og man bare sige, at når man ser på de der resultater, så er ambitionsniveauet altså ret tyndt. Og det tror jeg egentlig, jeg vil starte med at sige, at jeg har ikke været særlig imponeret over Løkkes regering i forhold til, hvad man egentlig gerne har sagt, man vil med Danmark. Der tror jeg egentlig, jeg vil sige, at Anders Fogh kom til med noget mere power i sin tid. Hvis vi så tager de ting, som de har lavet, jamen vækst har været højt på dagsordenen, og så kan man sige, hvad har de gjort der? Jo, men de har sænket registreringsafgiften, det har vi hørt, og så har de stoppet for at bygge vindmøller rundt omkring på kyststrækningerne. Det er en rimelig god vækststrategi, desværre er det bare for Tyskland, fordi det er Tyskland, der producerer biler, og det vil sige, det er dem, man kan købe lidt billigere, og så er det også, der producerer vindmøller, og dem får man så sværere med at sætte op. Det har man så måske erkendt, at der var grænser for, hvad det gav, så da man skulle skaffe nogle jobs ude rundt omkring i landet, så hævde man sådan en klassisk planøkonomisk instrument op af redskabskassen. Man sagde, at vi kan ikke være sikre på, at markedet skaber de her jobs ude i udkants Danmark, så nu flytter vi vores egen derud. Det er ikke så mange, men det er ikke så det, man har gjort. Så det er jeg heller ikke meget imponeret over. Det er så til gengæld jeg er endnu mindre imponeret over, men også synes jeg er rigtig farligt. Det er den måde, man har valgt at dele landet op, kan man sige. Vi har allerede hørt om, at man indførte integrationsydelsen igen, som vi kalder den, når man indførte kontanthjælpsloftet. Og det er jo grundlæggende noget, der skaber flere fattige i Danmark, og det gør man på et rigtig dårligt tidspunkt. Så bruger man lidt talgymnastik en gang imellem. Mads talte om udbud og arbejdskraft, og i den forbindelse kan jeg sige, at omkring kontanthjælpsloftet, jamen der er vurderingen, at det måske, og jeg tillader mig altså at sige måske, øger udbuddet af arbejdskraft med omkring 500 personer. Det er 120.000 mennesker, der er på kontanthjælp, en del af dem vil blive ramt af det. 16.000 børn, tror jeg, man taler om. Børneorganisationer, der har været ude og påpege, der er utrolig mange af dem, der ender med at leve i fattigdom. Jeg synes, det er en rigtig dårlig væksling, at man måske har et øget udbud af arbejdskraft med 500 personer, men at man til gengæld med sikkerhed får en masse flere fattige børn. Og på den måde tror jeg også, at vi skal af med de spørgsmål omkring ulighed, fordi det som Løkkes regering har gjort, det er, at den har sagt, for at Danmark kan vinde fremadrettet, så er der nogen i Danmark, der må tabe. Altså, der er nogen, der må gå til lavere lønninger eller have et dårligere socialt sikkerhedsnet. Det er den eneste måde, vi tror, at vi kan få landet op og suppedasen på. Og der er vores svar, at vi skal sådan set vinde sammen. Vi tror på, at frem for at tage sådan en discountvej, som Løkkes regering har stået ind på, så er der faktisk en kvalitetsvej, som vi historisk set har vist, at vi kan tage. Og det er det, vi synes, vi skal. Og dermed kan jeg så runde af med det spørgsmål, du sagde omkring ulighed. Men det interessante er jo bare, at mens at man i Danmark i stigende grad er begyndt at acceptere lidt stigende ulighed, så render OECD og IMF og stort set alle organisationer internationalt, der ansætter økonomer, rundt og siger, at hvis uligheden bliver for stor, så bliver det en hemsko for væksten. Og dermed
at det her med, at det skulle skabe mere dynamik, og der er såkaldte trickle-down-effekter osv., jamen det er sådan set en myte, som, som ikke rigtig holder, selv i og med at få været ude og have forskningspapirer, der, der understreger det. Hvis, det er jo meget interessant. Altså, du siger i virkeligheden, at, at Lykke har været en lille smule planøkonomisk, når han har rykket en masse ting ud, og vi har Sigurds, som mener, at Lykke skal være lidt mere som Thorning. Så kan man tænke lidt over det. Men det er måske også bare fordi, det er lørdag eftermiddag, og det sidste arrangement, folk med. Men i virkeligheden, det leder mig måske hen på, er den her V-regering ikke ideologisk nok? Eller hvordan er det, vi står på det, Lisbeth? Altså indledende vil jeg måske gerne lige kommentere, jeg ved ikke, om jeg skal stemme herovre, ja. At nu har vi tre personer fra Rød Blok, der fokuserer meget på fordelingspolitik, og det er jo i virkeligheden ikke, altså Danmarks største problem er jo ikke lighed og ulighed. Det er sådan en relativisering, man laver, og det der er vores største problem, det er, at økonomien står stille, og den bedste måde at øge folks velstand på og velfærd, det er jo ved at få økonomien til at vokse, og det ved I jo også godt. Så derfor, så hver gang der bliver lavet noget, for eksempel skatterne bliver sat ned, er det jo med henblik på, at det bedre kan betale sig at arbejde, sådan så vi alle sammen bliver rigere. Det bliver vi jo alle sammen. Så det her fokus på ulighed og fordelingspolitik, synes jeg er sådan en afledningsmanøvre for det, der er det egentlige problem, som er, at økonomien ikke vokser. Og det kommer også alle sammen til gode, hvis den gør det. Når det så er sagt, så kunne man godt måske ønske sig, at regeringen var en lille smule mere ambitiøs på den dagsorden, og ikke mindst, altså regeringens største støtteparti, som virker en lille smule tilbageholdende. Jeg synes lige, vi skal spille nogen til Benny, fordi at nu kommer der et interessant spørgsmål op, som jeg også har på bloggen. Hele vækstdagsordenen, som fylder enormt meget i... Jeg må bare selv ikke kommentere på noget af det her. Du kommer selvfølgelig ind, men en vækstdagsorden fylder bare så meget i erhvervslivet, hvor jeg så ligesom i hvert fald snakker med mange topchefer. Og der kunne jeg godt tænke mig måske også at få Socialdemokraternes finansordfører ind her. Hvor der skal sættes ind, hvis man skal skabe vækst? Er du enig i den analyse, at det vi mangler? Ja, det giver der i hvert fald ikke noget at lave en boligjob over det med. Altså, så allerede der kan man sige, der kunne vi finde nogle penge, som vi kunne bruge på noget andet og væsentligt mere fornuftigt. En af de ting, som i øvrigt ligger, som regeringen ikke har fået løst, det er successionsordningen til erhvervsdrivende fonde. Rigtige årsager har de ligesom ikke fået gjort det arbejde færdigt. Det er ligesom alt muligt andet relevant udskud til et senere tidspunkt. Ganske klart vil det også være, hvis vi får fundet en ordentlig løsning på udfordringer om, hvordan vi finansierer den grønne omstilling, altså det, som de fleste nok kender som PSO-udfordring, så vil det jo i sig selv være en ganske stor vækstgenerator, hvis det er sådan, at man kan fjerne nogle omkostninger fra erhvervslivet. Så der ligger sådan set nogle ting på bordet, som regeringen kunne have kastet sig ud i, men som de ikke har gjort. Jeg må så også sige, at nu står der ved siden af en borgerlig økonom, og derfor så kan jeg egentlig godt undre mig en lille smule over, at man egentlig ikke synes, det kunne være fint nok at måle på fattigdommen. Altså, hvorfor egentlig at afskaffe en beregning på det? En fattigdomsgrænse, det kan vel være ganske fornuftigt at se, hvor mange man kan få ned under den grænse, når I nu er så ivrige efter det. Det synes jeg, hvad skal jeg lov til at analysere på? Ja, altså først og fremmest, altså jeg mener ikke, at fattigdom i Danmark er en udfordring. De ydelser, vi har herhjemme, de ligger så relativt højt, så man kan ikke tale om fattigdom. Men man må også bare konstatere, at den regering, der indførte fattigdomsgrænsen, var fuldstændig ligeglad med grænsen. De gennemførte den ene reform efter den anden, førtidspensionsreform, kontanthjælpsreform, skattereform, der sendte tusindvis af mennesker under fattigdomsgrænsen. Der var ikke nogen, der sagde noget. Jeg havde ikke det store problem med det. AI-rådet har heller ikke problemer med det, fordi det var moderpartiet, der sad i regeringen. Servera sagde stort set heller ingenting. Så for mig at se, så lad os høre jeres... Jeg kan godt simpelthen høre Serveras vurdering af førtidspensionsreform og skattereform og kontanthjælpsreform under Thorning-regeringen i forhold til fattigdom. Så vil jeg lige svare på en enkelt ting omkring ulighed og vækst. Det er rigtigt, at OECD og IMF i nogle studier har fundet, at meget høj ulighed kan hæmme væksten. Hvis man læser rapporterne, så står der i rapporterne, at IMF's rapport for eksempel, man skal se bort fra ekstreme lande. Et ekstremt land, det er Danmark, fordi vi har en meget, meget høj grad af lighed. Når IMF og OECD skal forklare, at der kan være den her sammenhæng, så handler det om, at i nogle lande med meget stor ulighed, der kan alle ikke komme på hospitalet, når de er syge. Og alle børn kan heller ikke komme i skole og i gymnasie og på universiteter osv.
Og i nogle meget ulige lande, der har kvinderne heller ikke adgang til arbejdsmarkedet, fordi de kan ikke få passet deres børn. Men de argumenter, de holder simpelthen ikke på Danmark. Der er der gratis adgang til hospitaler, der er gratis adgang til folkeskole, gymnasie og universitet. Og jeg vil generelt sige, at jeg vil henvise til Thorning-regeringen. Prøv lige en gang at se på alle de reformer, Thorning-regeringen gennemførte, der øgede beskæftigelsen. Ved du, hvad der kendetegner dem? De øgede alle sammen uligheden. Så i Danmark, når man reelt skal øge beskæftigelsen via reformer, så foregår det grundlæggende ved, at man enten sænker nogle offentlige ydelser, og der er fortsat basis for det. Den danske kontanthjælp ligger 50% over niveauet i Sverige. Og dagpengeniveauet, hvis du maksimalt dagpenge, kan du være i en situation, at du ligefrem taber penge på at tage et lavlønsjob. Så de reformer, der fremadrettet skal øge beskæftigelsen, de vil have den bieffekt. Det er ikke noget, jeg er glad for, at uligheden stiger, men de har den bieffekt, at uligheden kommer til at vokse en lille smule. Og det er til at leve med i verdens mest lige land. Og det kommer også til at ske, når Mette Frederiksen får regeringsmagten på et tidspunkt. Så kommer hun til at gennemføre rigtig mange reformer, der kommer til at øge uligheden, og der vi hører, at AE-rådet er fuldstændig tavs omkring det. De vil klare ved deres små hænder, servere ved kvække en lille smule, men ikke særlig meget. Så. Der tror jeg også, vi kommer rundt om det. Det var fordi, jeg stillede et konkret spørgsmål. Hvorfor ikke måle på fattigdom? Ja. Og du svarede ikke. Du sagde helt vildt meget. Det er det sædvanlige ævle, når pladen kører i rille. Men du svarede ikke på, hvorfor vil du ikke måle på fattigdom? Fordi jeg anerkender ikke, at hvis man har 103.000 kroner efter skat i indkomst om året, så er man ikke fattig. Hvis man har 103.000 kroner om året efter skat, så er man ikke fattig. Så har man en relativt lav indkomst, men man er ikke fattig. Derfor synes jeg ikke, vi skal have en fattigdomsgrænse. Det er en debat, der kun betyder, at de offentlige ydelser, som henleder dagsordenen på, at vi skal have nogle højere offentlige ydelser, og det har vi ikke brug for, fordi det betyder desværre, at flere mennesker består uden for beskæftigelsen. Nede i Kliplevet, der står der en tom teltlejr, som er beregnet til at kunne tage flygtninge. Hvis der kommer en meget stor kontingent af flygtninge ind over grænsen, så skal de kunne tage den. Det koster 12 millioner kroner at holde den her teltlejr kørende om året, fordi den skal varmes op om vinteren og køles ned om sommeren. Den er så tom, som en mand skrev til mig. Jeg bor alene med min 5-årige datter. Vi er nødt til at flytte herfra, hvor vi bor, for vi har ikke råd til at blive boende her på grund af kontanthjælpsloftet. Hvorfor må jeg ikke flytte ind i det, de tomme til? Så har vi det allersidste replik i den her lige... Jamen, det kan jeg ikke svare på, men jeg kan stille dig et kort spørgsmål. Det er, hvordan kan det være, at I sætter tusindvis af danskere under fattigdomsgrænsen via jeres reform? Du? Ja. Som en absolut skal man jo selvfølgelig kunne beregne. Man skal selvfølgelig kunne kigge på, hvad konsekvenserne... Jamen, jeg hører godt dit spørgsmål, men pointen er, hvis vi ikke holder øje med, hvis ikke vi holder øje med de ting, vi synes er vigtige, så får vi jo ikke mål på konsekvenserne, og vi afskaffede lige præcis kontanthjælpsloftet. Så, nu synes jeg, at vi bevæger os elegant videre. Jeg tager til det lidt mere knastørre her. Ja, det er godt. Det har vi også brug for. Der er to ting, jeg blev mærke i. Den ene var, du sagde herovre, at når samfundet, når BNP bliver rigere, så bliver vi jo alle sammen rigere. Det kan godt være, at de inde i ministeriet kan regne på, at hvis direktøren får en billigere bil, jamen, så vil han måske arbejde lidt mere, og så bliver han i hvert fald rigere. Men der er godt nok langt fra, at direktøren i Nordsjælland får en skattelettelse, og så til, at de bliver rigere her på Bornholm, eller på Samsø, eller hvor pokker, ved jeg. Der skal man altså virkelig have en god fantasi for at kunne se den sammenhæng. Eller man skal være meget dygtig til at lave antagelser og den slags. Nu tænker jeg, at vi lige vil tage et spørgsmål til rød blok, og så tænker jeg ellers, vi åbner op for nogle spørgsmål, så hvis I har nogen, så kan I jo sidde og begynde at tænke lidt over dem. Altså det spørgsmål, som jeg synes står stadig lidt ubesvaret for mig, det er, hvis nu vi antager, at der er en vækstkrise i Danmark, eller man gerne vil øge væksten og gøre rigere, hvad er det egentlig så for nogle svar, der vil ligge over rød blok, som ikke ligger i blå blok? Jens, har du lyst til at tage den? Ja, det vil jeg. Eller Christian? Ja. Ja. Jeg tror godt, vi kan nok tale i kor næsten. Ja, det er fint. Hvordan gør vi Danmark rigere, når vi 10 år efter finanskrisen er lige så fattige, som vi var i 2007?
Jamen, vi skal jo gøre fuldstændig det modsatte af, hvad Løkke gør. Løkke, han sparer på uddannelsessystemet, der bliver sparet på folkeskolen, der bliver sparet på forskning, der bliver sparet på infrastruktur. Den politik, den skal vendes på hovedet, for vi ved, at det er det, der skaber fundamentet for fremtidens velstand. Det er, at vi får en kvalificeret arbejdsstyrke, og vi får en stærk infrastruktur, og vi har forskning, og vi har udvikling til at understøtte de store danske virksomheder, som kan eksportere og udvikle medicin og hvad ved jeg ude i verden. Og Lars Løkke i øjeblikket, han kører fuldstændig i den modsatte retning. Det er kortsigtet, og det er simpelthen så ærgerligt. Jeg tror bare, jeg vil supplere med, at man kan enten arbejde hårdere, eller man kan arbejde klogere. Og det handler om for et land som Danmark, det er at arbejde klogere. Det er det, vi har gjort historisk set. Det er det, vi har haft succes med, og det kan vi stadigvæk gøre. Og en af de største trusler, det er, at vi ligesom hælder alt den her lærdom ud på badevandet, og bare siger, at nu den eneste måde, vi kan klare os fremrettet på, det er ved at øge arbejdstiden og få en masse mennesker til at arbejde til lavere lønninger, end de gør i dag, skabe stigende usikkerhed osv. Og så er det det, der er strategien. Og der må man bare sige, at der skal nok komme til at ligge nogle flere arbejdstimer, men det er virkelig nødvendigvis arbejdstimer, som skaber mere værdi. Det vil sige, at produktiviteten stiger ikke i den grund. Til gengæld skaber det en masse problemer på andre fronter. Elisabeth? To ting. Et, hvis du gerne vil bruge flere penge på folkeskoler, hvad du ellers har, hvorfor er du så ikke interesseret i at øge væksten? Altså, det giver jo ingen mening. Hvis flere penge er løsningen, så skal økonomien jo vokse. Altså, det kan ligesom ikke rigtig være så meget anderledes. Den anden ting. Vi skal arbejde smartere. Ja, vi skal øge produktiviteten. Det er rimeligt lige til. Nogle af de værktøjer, vi har til at gøre det, det er blandt andet at lette virksomhedernes skatter. Det kan man sige meget mere om, end jeg kan. Men det er jo i virkeligheden det, der er indbegrebet af at arbejde smartere. Og vi ved, at virksomhederne investerer for lidt i bygninger og maskiner. Altså i kapitalapparatet. Det er et stort problem i erhvervslivet, og det er en af de ting, vi ligesom skal have gjort noget ved. Jeg hører bare ikke rigtig nogen konkrete løsninger. Jeg hører mest sådan noget, vi vil gerne, men der er ikke rigtig nogen villighed til at fortælle, hvad det så er, der virker. Kan du ikke give tilbage, Ben, du markerede før? Ja, og det er simpelthen for at blot sige, at om lidt så siger Mads noget om arbejdsudbud, hvor minder op, at... Ja, men det gør du altid. Det er jo det eneste, du nogensinde kan sige. Men det, der pointet er jo, at det ikke nok at kigge på arbejdsudbud. Det er altså også nødvendigt at kigge på, hvad er det for nogle hænder, vi har, hvad er det for nogle kompetencer, vi har. Det ligger så naturligt for længe, så det I siger. Men pointen er, vi kommer til at mangle rigtig meget, især faglært arbejdskraft. Hvis ikke vi løser den udfordring, så står vi altså lige bunden til halsen. Der bliver talt meget om uddannelse og forskning, og der vil jeg nævne, at selvfølgelig skal vi have rigtig god uddannelse og forskning i Danmark. Det er jeg enig i, og det er 5,7 millioner andre danskere enige i. Vi skal bare huske på en ting. Vi er det land i OECD, der bruger allerflest penge på offentlig uddannelse. Allerflest penge ud af 34 OECD-lande. Når vi kigger på forskning, ligger vi nummer 2. Så hvis det var hele fundamentet for vækst, så var dansk økonomi en raket. Det er vi ikke. Dansk økonomi er ikke den hurtigste knallert her på Allinge Mole. Vi er blandt de lande med lavest vækst. Når vi skal øge væksten, skal vi selvfølgelig have bedre uddannelse, bedre forskning. Og det handler blandt andet om, at Severa, AI-rådet og Socialdemokratiet skal læse Produktivitetskommissionen, der blev nedsat af den tidligere socialdemokratiske regering. Den konkluderede, at opgaven er at få mere for pengene. Blandt andet skal unge mennesker til at vælge uddannelser, der giver en god løn og et godt job. I dag er der en tendens til, at unge mennesker de flokkes om uddannelser, der giver en lav løn og en høj arbejdsløshed. Det skal vi ændre på. Min anbefaling til at ændre på det og få mere uddannelse for pengene, det er at fjerne SU'en på kandidatdelen. Vi har en SU, der er dobbelt så høj som i Sverige, Finland og Norge. Det bliver der lavet om på. Enten bliver det Løkke lavet om på det, eller så bliver det Mette Frederiksen. Så på kandidatdelen skal man fjerne SU'en og give lån i stedet for, og så skal man bruge pengene på lavere topskat, så det bliver mere attraktivt at tage uddannelse, der giver en høj løn og et godt job. Det er noget af det, vi skal gøre. Men derudover, man taler Løkke som om han er meget kortsigtet. Nej, det synes jeg ikke, man kan sige. Han ligger op til en rigtig god skattereform. Og den gode nyhed her i Severa-selskabet, det er, at Finansministeriet har fundet et råderum på 41 milliarder kroner. Enten skal man bruge de 41 milliarder kroner på lavere skat, eller også skal man bruge pengene på at øge det offentlige forbrug, og i øvrigt har de højeste offentlige udgifter i forvejen. Hvis man bare bruger halvdelen af de 41 milliarder kroner, så har man 20 milliarder til lavere skat. For de penge,
der kan man fjerne topskatten, man kan fjerne registreringsafgiften, man kan nedsætte aktionærskatten fra 42-30%, så det bliver nemmere for små og mellemstore virksomheder at få ny kapital til de spændende investeringer i teknologi og i maskiner og i forskning, og man kan yderligere nedsætte selskabsskatten. Jeg synes, Thorning gjorde det godt i sidste valgperiode, da hun reducerede selskabsskatten. Det håber jeg sådan set også, at Løkke-regeringen kommer til at gøre i den kommende skattereform. Glemmerne. Er der nogle spørgsmål fra salen, har jeg lyst til at sige? Der er nogle helt vildt bagved, Kasper. Der er jo ellers masser af lyst til at svare. Du skal trykke på play, bare. Du får en anden mikrofon. Så får jeg på den her. Det er fint. Jeg er meget imponeret over det der liberale fantasikatalog der. Altså, altså, hvordan kan du levere det med sådan en patos år efter år? Det skulle, altså, vi andre bliver sgu trætte af at sætte det samme budskab. Jeg har et spørgsmål. Det er måske virkelig mest til repræsentanterne for Blå Blok, selvom jeg ikke brød mig om det begreb. Jeg tænker, to konkrete ting, jeg gerne vil have, måske særligt jeres kommentar til, det er, hvad tænker I om, om det, som der også var andre, der var inde på, det her med den her materiale på grøn omstilling og, vedvarende energi, altså det her med, at, at vindmølleparker, kystvindmølleprojekterne er blevet lagt i, i møllebrusen. Det vil jeg rigtig gerne have jeres kommentar til. Og så den anden ting, det er det her med afskaffelse af green card-ordningen. Hvad tænker I om det? Tak. Kasper, ja, der var et spørgsmål mere derom bag, mens vi alligevel var der. Du vil gerne pulje dem? Ja, altså, hvis du kan huske den morgen i blå. Ja, ej, jeg hedder Rune. Jeg har et spørgsmål til begge sider. Jeg tænkte på, om den her sådan, troende lave produktivitet, om den ikke kan forklares med det, som jeg tror, det kalder Baumols lov, som Martin Paldam turnerer rundt med. Dybest set, at produktiviteten i den private sektor er omkring 2%, så den gennemsnitlige, og i den offentlige sektor 0. Og når vi har en meget stor og stigende offentlig sektor, jamen så er det klart, Danmarks produktivitet det kommer til at blive meget lav. Og er det ikke bare tvunget til simpelthen at reducere omfanget af den offentlige sektor, for ligesom at gøre noget ved Baumols lovs sådan hårde resultater? Vindmøller, Baumols lov, og det der med green cards til talent udefra. Altså du får lov til at forklare den der med talent udefra. Det gør du ikke. Vi har hårdt brug for udenlandsk arbejdskraft i Danmark. Vi har også brug for, at flere danskere kommer i job. Jeg er meget, meget ked af, at DF og S er gået sammen i en hellig, i et fællesskab om at anbefale ophør af green card-ordningen. Jeg synes, green card-ordningen er rigtig god. Jeg synes, det er rigtig godt, hvis vi kan få udenlandske talenter ind på det danske arbejdsmarked til at søge job. Så det er jeg meget ked af, at det er sket. Så var der noget om produktivitet. Jo, jeg er enig med spørgsmålstilleren her, at det er en udfordring, at den offentlige sektor fylder så meget. Der er ikke så stor en produktivitetsudvikling. De seneste tal viser faktisk minusvækst. Så der vil være en stor samfundsgevinst ved at flytte ressourcer fra det offentlige forbrug over i, over i den private sektor. Og her der må jeg bare sige, at den bedste cocktail, der findes, det er en Thorning-cocktail, der består i at reducere det offentlige forbrug, som man gjorde omkring selskabsskattelettelsen, men reducerede det offentlige forbrug, flyttede ressourcer fra den offentlige sektor, fra folkeskole, børnehaver, hospitaler, og brugte pengene på lavere selskabsskat. Det var en rigtig god ting, fordi som alle ved, eller som rigtig mange økonomer ved, så er noget af det mest effektive til at øge produktiviteten ifølge Produktivitetskommissionen, der blev nedsat under Thorning, det er at reducere selskabsskatten. Så vi skal mere af den magt. Det lugter meget. Det var, af det var til Blå Blok, så jeg tænker, jeg lige får lov at supplere. Jo, måske. Det må du bare gerne. Kom ind, jeg vil bare gerne lige understrege, at jeg var ordstyrer ved et arrangement i går, hvor Niels Bjørn Christiansen, som er administrerende direktør for Danfoss, der har over 20.000 medarbejdere verden over, han roste Thorning-regeringen for skattereformen og for vækstplanen, der nedsatte personskatterne og selskabsskatterne, og dermed øgede reallønnen. Det var bare lige for at supplere massen. Må jeg ikke hive fat i det? Jeg synes også, at vi i hvert fald skal sige, man kan ikke komme i serviertal, uden der bliver droppet navn på en eller anden sociolog, tænker jeg, ikke? Som så er økonom, men ja, okay, undskyld. Må jeg ikke hive fat i det med Baumols lov, og tænder mig at bruge et enkelt minut på det, fordi Baumol var økonom, og det, som han blev rigtig optaget af, det var, at han kiggede på musikere, musikanter, symfoniorkester, jeg tror faktisk, det var en strygerkvartet, og så sagde han, at det interessante er, at på trods af, at de over 200 år ikke har forbedret deres produktivitet,
Det er det samme, man spiller. Man skal bruge lige mange stryger for at være en kvartet. Så tjener de væsentligt flere penge, end de gjorde for 200 år siden. Og det, som han så sagde, det er, at der er altså nogle erhverv, hvor teknologi ikke spiller nogen særlig stor rolle. Og derfor så øger man ikke produktiviteten, men man forventer stadigvæk, at man får en højere løn. Det interessante i den her sammenhæng er, det er selvfølgelig, at det bruger man ofte på at forklare en del af lønudviklingen, også i det offentlige. Fordi hvis et land bliver rigere, og man stadigvæk gerne vil kunne tiltrække dygtige lærere, dygtige sygeplejersker, læger, sagsbehandlere osv., så skal deres lønninger selvfølgelig følge den naturlige lønudvikling. Men det grundlæggende spørgsmål om produktivitet og bagmål handler om typen af jobs, og er mindst lige så gældende for dem, der arbejder i detailhandlen og i serviceindustrien. Og det, man egentlig mere kan bruge det til at sige, det er, når man som Danmark og mange andre lande har gjort, går fra landbrug over teknologi og industri og så til servicesamfund, jamen så er det sværere at lave produktivitetsforbedringer. Punkt 2. Det rigtig gode er, at vi faktisk ser, at det offentlige også bliver væsentligt bedre til at øge deres produktivitet. I den produktivitetskommission, som Mads nævnte, der er sygehusvæsenet nævnt som et eksempel. På nogle områder har man faktisk øget produktiviteten væsentligt mere, end man har gjort steder i det private. Og en af grundene er, at man bruger jo også teknologi i det offentlige, heldigvis. Og så den sidste ting er, at man skal huske på, at meget af det, som vi laver i det offentlige, det er jo det, der er med til at skabe produktiviteten i det private. Så man kan ikke stille det op på sådan en måde, som særligt liberale, borgerlige økonomer elsker at gøre, og sige, at der er noget, der er en indtægt, og der er noget andet, der er en udgift, og der er et eller andet misformer med dem. Fordi alle de ting, som bliver betragtet som udgifter, er jo investeringer i, at de andre ting fungerer. Så vi kan slå fast, at økonomer ikke kan det er lige for en replik, og så tænker jeg, at spørgsmål mere fra os. Allerførst til Pernille, at det er altså lidt vigtigt at stå fast, der er ikke nogen regering, der har skrottet nogen vindmøller. Det har de jo sådan set ikke fået mandat til at gøre i energiforligskredsen, og det får de heller ikke. Det, der er lidt interessant er til gengæld at kigge på den retorik, de har anvendt, hvor de jo taler meget om et enormt stort beløb, 8 milliarder kroner, og glemmer at fortælle i den finansieringsplan, de selv har lagt frem, der er det beløb, der skal findes under det halve. Og det er jo altså bemærkelsesværdigt, at der er nogen, der har et behov for at pumpe en omkostning meget, meget højt op. Og de ting, de jo foreslår, for eksempel kystnære vindmøller, det er sådan set ikke noget, der giver en eneste sparet krone til næste år eller året efter. Vi skal altså over på den anden side 2020, før overhovedet kan minimere regningen en lille bitte smule. Og hvis man laver det, som regeringen har lagt op til, altså lægger over på en finanslovsløsning, så vil vi være nede i promiller, endda halve promiller, som man ville kunne påvirke ved at fjerne de kystnære, og det er på den anden side af 2020. Så det er vigtigt at have de der perspektiver med. Der er ikke nogen, der har aflyst noget. Det tror jeg heller ikke kommer til at ske. Og så bare lige Rune's bemærkning omkring, at den offentlige sektor, den altid er det der runde nul. Altså bare inden for sundhedssektoren, der bliver man altså 2% mere produktiv hver eneste år. Så godt. Er der flere? Jeg vil tage videre ud til Det her er så vi har sidste arrangement om folkemødet. Det er et vindue, der er ved at lukke, hvis man har lyst til at stille nogle spørgsmål. Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide lidt af, at det er egentlig mere en mangel på en reform i forhold til at tage stilling til, om man skal prioritere på sundhedsområdet. Det er jo noget, som vores folketingspartier, de toneangivende, absolut ikke har lyst til at tage fat i. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre. Jeg ved godt, det ikke er så meget med vækst at gøre, men det har jo været med noget med vores økonomi at gøre. Altså, så længe vi ikke får taget stilling til det her spørgsmål om, hvor vi skal prioritere henne, jamen, hvordan skal vores sundhedssystem så fungere? Så jeg skal bare forstå spørgsmålet. Altså, at man skal prioritere sundhedssektoren højere. Det var mere spørgsmål om, hvorfor man ikke har fået taget stilling til det her spørgsmål, fordi det kan betydning for vores økonomi. Men i virkelighedens verden er det jo sådan, at man hver eneste dag på hver eneste sygehus, hver eneste medarbejder i sundhedssektoren foretager en prioritering. Og man kan også se ud af de praktiserende læger, på en eller anden måde, så deres rolle er jo også at møde borgeren og finde ud af, hvad er den rette og behandling for den her patient her, og der spiller omkostningerne altså også en væsentlig rolle. Så på en eller anden måde, så er de praktiserende læger, det er også et filter. Det første filter, når folk møder sundhedssystemet, for at finde ud af, hvordan gør vi det her billigst og smartest. Og det fungerer jo egentlig meget godt. Altså, hvis vi sammenligner med lande som USA, så har vi et fantastisk godt sundhedssystem, trods alle dets mangler, og meget effektivt.
Jeg fik bare lyst til at få mulighed for at name drop en gang mere, fordi når du siger prioriteringsreform i sundhedsvæsenet, så er det jo fordi, vi ved, at vi har et uendeligt behov i sundhedsvæsenet, forstået på den måde, at hver gang der er en ny teknologi, der kan helbrede borgere, så vi efterspørger vi den selvfølgelig. Og det er faktisk noget af det, man kalder Wagner-effekten. Og det er de her Wagner- og Wagner-effekter, man ofte taler om, når man snakker offentlig sektor. Wagner-effekten er, at når vi bliver rigere i det private, kan man sige, hvor når vi oplever, at vi bliver rigere i hverdagen, så ønsker vi også, at vores offentlige ydelser, sundhed, undervisning, børnehaver osv., at de følger den udvikling. Altså vi ønsker ikke at gå i den børnehave, som børn i 70'erne gik i, og hvor man kun sad med legetøj, selvfølgelig skal der også være iPads osv. i dag, og det samme på sundhedsvæsenet. Og min pointe med det, det vil egentlig bare være at sige, det er derfor, at man tit har sagt, jamen hvordan skal vi så prioritere inden for sundhedsvæsenet? Brugt den nyeste teknologi, den dyreste medicin hver gang, jamen så vil det selvfølgelig være en mere omkostningsudfordring. Og der må man bare sige, som måske som slutpunkt til det, der virker det jo bare så at have fælles institutioner. Altså Danmark bruger halvt så stor en andel af vores BNP på sundhedsvæsenet, som vi gør i USA. Og det er fordi, vi faktisk kan styre, hvad udgifterne skal være. Hvorimod, hvis man har et privat sundhedsvæsen, jamen så bliver priserne til både medicin og til læger osv. væsentligt højere. Lisbeth har en lille kommentar. Jeg synes, vi skal tage den aller sidste bagefter, og jeg har et spørgsmål til jer i virkeligheden. Nu er I stået her og kommenteret på Løkke og Thorning i et stykke tid. Jeg tænker, hvis I skulle have en reform, der kom igennem i den her Løkke-regering, der er en stor 2025-plan i efteråret. Hvis I skulle bare have én ting igennem, hvad skulle det konkret så være? Men Lisbeth, din kommentar først, så skal du tænke over det. Ja, det var til sundhed. Præcis, jeg forstod faktisk ikke først spørgsmålet, men det var måske en lille smule forudsigeligt. Det endte med at handle om penge. Prioritering af, hvor stor en andel af BNP vi bruger. Og der vil jeg bare gentage det, jeg sagde før. Hvis man gerne vil have flere penge til sundhedsvæsenet, så kræver det jo, at økonomien den vokser, så der er de penge at bruge på. Det er en anden ting, jeg vil sige, det er, at jeg tror, omkring 1% af vores sundhedsudgifter er til private udbydere. Jeg tror endda, det er under 1%, for at det ikke skal være løgn. Her er der jo altså også en effektiviseringsmulighed ved at sørge for, at private får lov at byde mere ind. Og det her med, at pengene følger borgerne, er jo en væsentlig del i det. Når vi gerne vil have, at man bruger den nyeste teknologi osv., osv., så er en af de allerbedste mekanismer til det, det er at sørge for, at der er nogen, der kan tjene penge på at gøre det. Og det ved jeg godt, der er mange, der ikke kan lide at høre, men der er altså ingen skam i at tjene penge på, at andre folk bliver raske, tværtimod. Så det er jo også en mulighed for at gøre det rum større, der er til sundhed. For det er jo rigtigt, at jo rigere vi bliver, jo flere penge vil vi gerne bruge på at have det bedre i virkeligheden. En reform, men det går da rimelig godt for den danske medicinalindustri. Altså, jeg har bare lige brug for at høre, hvis vi kigger på sådan noget brutoavance. Nej, ja, Christian, det har du ikke brug for at høre. Jamen, det har jeg faktisk ikke brug for at høre overhovedet. Fordi Novo er klaret det fint. Jeg synes, vi skal holde på sporet. Yes. Jeg vil gerne have en reform. Jeg vil gerne have et forslag, en reform, som I rigtig godt kunne tænke jer. Ja, jeg vil lige tilføje omkring sundhed, at Produktivitetskommissionen de fandt, at præhospitaler på standardiserbare operationer er i forhold til de offentlige. Det er en vej til at øge effektiviteten der. Godt. En reform fra min side, det bliver århundredes skattereform. Vi har det højeste skattetryk i OECD. Det dæmper investeringslysten i virksomhederne. Det hæmmer danskernes virkelyst og arbejdsløst. Det hæmmer arbejdsindsatsen, det hæmmer produktiviteten, det hæmmer velstanden. Så mit håb det er, at folketingspartier bliver enige om en stor skattereform. Og grundlaget er langt. Der er et råderum på 41 milliarder kroner. Det kan gøres større via diverse reformer. Så grundlæggende er der brug for at sænke skatten på arbejde, på investeringer, og så skal vi have sænket en hel masse afgifter. Det er mit håb. Ja. Skal vi tage den over til Jens? Ja. Ja. Mads vil gerne have en skattereform, hvor vi sænker topskatten. For mig så er det lidt som at tisse i bukserne. Jeg synes i stedet, at vi skal fortsætte med at investere i mennesker, som vi har gjort i Danmark, og som er det, der har gjort, at Danmark er og har udsigt til at fortsætte at være et af verdens absolut rigeste lande. Hvis jeg skal tage én ting, vi skal, så er det en erhvervsskole- og praktikpladsreform. Vi skal have løst lærlingeudfordringen, og vi skal have kvaliteten op på erhvervsskolerne. Og det kræver, at det kræver penge, og det kræver først og fremmest, at jeg har ikke lige de konkrete håndtag, men det er helt klart der, at fokus bør være, og det har Løkke indtil nu fuldstændig mistet. Godt, så er det Christian. Jeg har jo sundhed, og så lukker jeg på din mikrofon. Jeg tror, at vi kaster mig ud i en af utopierne.
Jeg synes, Lars Løkke, han skulle sige, hvordan sikrer vi, at danskerne kan leve et økonomisk, sikkert og trygt liv, og at vi har et socialt sikkerhedsnet, der passer til den tid, vi lever i. Vi må jo sige, at de sidste 10-20 år, der har vi gjort kontanthjælpen ringere, vi har gjort dagpengesystemet ringere, og det grundlæggende betyder, det er, at vi har et mere og mere opdelt arbejdsmarked, og vi også har et opdelt socialt sikkerhedsnet. Fordi de mennesker, som har høje indtægter osv., de køber i stigende grad private lønforsikringer osv., fordi simpelthen niveauet er for lavt. Til gengæld så kan kontanthjælp og dagpenge osv., det kan så være for alle dem, som reelt er en stor risiko for at blive arbejdsløs. Så jeg mener, at grundlæggende det her land har brug for at sige, hvordan får vi et socialt sikkerhedsnet, som understøtter den mobilitet, vi har på vores arbejdsmarked, den dynamik, det der gør, at folk tør tage chancer, at de lader sig videreuddanne, opkvalificere osv., når de står i en situation, hvor de kan det, at de ikke forlanger for høje eller forlanger opsigelsesvarsler, godtgørelser osv. Og jeg tror, at det vi desværre står i en situation nu, hvor det er, at utrygheden bliver ved med at vokse. Det betyder, at man ikke tager de chancer, man egentlig burde. Og til gengæld så begynder man at kræve nye former for kompensation fra arbejdsgivere. Så hvis du havde en konkret reform, du gerne ville have gennemført, hvad skulle det så være? Det hedder århundredes modernisering af det sociale sikkerhedsnet. Okay. Man bliver nødt til at kigge på det sammen. Altså, det at sidde og bruge tid på at kigge på en lille del af kontanthjælpssystemet, og så en lille del af dagpengesystemet, og så en lille del af noget andet, det modsvarer ikke et arbejdsmarked, hvor flere og flere kommer til at arbejde som freelancer, hvor teknologi overtager nogle jobs, og hvor folk generelt kommer til at skifte jobs meget oftere, og på den måde have ofte en større oplevet usikkerhed. Så Lisbeth, og så slutter vi med Benny. Jeg vil gerne vende tilbage til noget af det, jeg indledte med, som vi slet ikke har snakket om overhovedet. Det er det her med, at pengene skal følge borgeren. Jeg vil gerne have en reform af dagtilbudsloven. Dagtilbudsloven er den, der regulerer blandt andet børnehaver og vuggestuer, private pasningsordninger, muligheden for at passe sine egne børn. Her der skal den laves om, sådan så for det første, at det tilskud, der er til at passe børn, det ikke automatisk følger med de kommunale institutioner, det er i stedet for følger barnet, så man selv kan bestemme, om man vil passe sine egne børn, eller om man vil have dem passet i private institutioner, eller om man vil bruge kommunens tilbud. Som det er nu, der passer kommunen cirka 80, faktisk flere, når man tæller de selv egne med, 96% af alle børn i Danmark, der bliver passet fra 0 til 5 år. Og de private har 4% af det marked, det er ikke særlig meget. Hvis man laver det om, samtidig ændrer lovgivningen, sådan så kommunen ikke både skal godkende private institutioner, føre tilsyn med private institutioner og være konkurrent til private institutioner, så får vi en meget bedre start på børnenes liv. Der er utrolig mange reformer, jeg kunne bare få med til. Nu vil jeg bare tage en, der kræver, at man har det rigtig langt lys på. For rigtig mange mennesker kan det ikke svare sig at spare op til deres egen pension. Der er en samspilproblematik, der er jo også en restgruppeproblematik, når det handler om pensionsområdet. Desværre så er en af de mange, mange fejl, den nuværende regering har gjort, det var, at de nedlagde pensionskommissionen, som ellers kunne have været klar med et oplæg nu til, hvordan vi kunne løse det. Og så kunne vi have lavet en langsigtet reform, der kunne sikre, at det kunne svare sig for jer alle sammen og spare op til jeres egen pension. Og det kan det desværre for rigtig mange ikke. Som sagt, et rigtig godt eksempel på noget, som den nuværende regering har lavet fatalt fejl omkring, og som formodentlig betyder, at vi kommer til at skulle vente nogle år på, at man kunne lave det. Derfor så tror jeg egentlig ikke, at vi får lavet den reform på nuværende tidspunkt. Det er noget, som jo også fagforbindelsen bragt med ind til bordet i trepartsforhandlingerne. Det er jo selv HK's formand, der fremfører det, og så bragt det fejret af bordet. Fordi det kræver noget så enkelt, som at der er nogle skatter, der bliver hævet, og der er nogle andre, der bliver sænket. Og ligesom så meget andet, så har Løkke jo nogle meget rigide tanker i forhold til det med et absolut skattestop, som han jo allerede har brugt et par gange. Men det betyder jo, at når man på den måde dogmatisk lader sig lede igennem en regeringsperiode, så frasiger man sig en række muligheder for at lave nogle utroligt sunde og samfundsmæssigt gavnlige løsninger. Det var det sidste ord. Christian har bedt om at få sådan en afsluttende kommentar, fordi det er det sidste arrangement, så det, du har lovet, at det ikke handler om sundhed og sygesektoren, ikke? Og ingen økonomer eller sociologer. Ja. Nå, det er det. Godt, så vil jeg starte med at sige tak til panelet her. Skal vi ikke give alle vores deltagere?